Nej, en tur bare. Tegn på patterne. Ja, la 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 la. Det var sgu lidt disgusting. Forever steneren. Sådan går man rundt om en enebærbusk. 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 God musik. Kom så, Bob. Følg Peter, Bob. Gider ikke se på dig, Malte. Du er skræm. Hold din kæft. Kan du så holde din kæft? Malte. Du skal ikke gøre det med mit hår, men du er selv det. Nej, du har ikke. Jo, jeg har. Med vand. Ja, det var også godt nok smart. Ja, det er det rent faktisk. Jeg skal have en challenge. Jeg skal æde den her hundekiks. Nå, men så må du gøre det, dit svin. Hvor smager det ulækkert. Ja. Skal I have sådan en her længere? Der er du også godt nok disgusting. So it is good to have a lice. For dig. Skal du lige se hele? Tissemaden op i nummian. Malte kan godt lide